Hej bloggen! Okay. Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Ja, i dag er det torsdag, og vi har arbejdet videre på vores synopse, sådan så den er fuldstændig færdig. Vi har fået printet forside og så videre, og vi har fået sat den sammen. Vi har ikke arbejdet så meget sådan individuelt i dag, vi har arbejdet rigtig meget sammen, hvor vi har lavet nogle plancher. Helene har klippet ud, jeg har limet på, og Josefine har tegnet på. Så, og ja, så har vi også lavet det der Popcorn. Nå. Lysregulering. Så har vi lavet lysregulering, og vores forside er færdig, og vi har printet synopsen, som Sara sagde. Vi har også afleveret. Vi har også afleveret, ja. Og vi har ikke lavet fagligt sådan rigtigt, jo. Altså vi har lavet, jeg sad og redigerede nogle billeder færdige til vores PowerPoint. Og så har vi lavet den lysregulering færdig. Vi har egentlig lavet vi har lavet kreative ting i det, ikke så meget fagligt. Så har vi malet en cykelhjelm, og hvad har vi har lavet en ting mere? Det var det, vi har lavet. Planchen. Og så vores samarbejde, det går rigtig godt. Der er plads til sjov, men også... Der er rigtig meget plads til sjov. Men det er også seriøst. Ja. Vi mangler også at sige, at vi også har lavet rettelser i vores synopse. Vi fik den tilbage med nogle rettelser, og det er vi så ved. Og så i aften, der skal vi sove sammen. Det kommer til at gå rigtig godt. Jamen, nej, det er mit hus. Ja. Og der skal vi så... Protestkiks. Ja. Og der skal vi så filme vores produkt og gøre det klart. Vores produkt? Man må også ikke tage noget munden. Vores produkt er en kampagnefilm. Det er Yes, det, sige. med min bror. Så Ja, buddy. Nej. Så vi laver sådan løgn over hovedet og klar. Det er ligesom ej. Det siger jeg ikke på film. Hvad? Ikke noget. Okay. Nå, men jeg tror, at i morgen, der skal vi øve rigtig meget. Øve. Og så skal vi se, hvor meget vi mangler at redigere vores film. Ja. præcis. Og forhåbentlig ingenting. Ingenting. Ja. Så rammer du altid Må jeg Se mig! Vær opdateret på bloggen, for der kommer helt sikkert et indlæg fra i aften af. Helt sikkert. Glæd jer. Ja. Glæd jer. Jeg siger det, glæd jer. Helt sikkert. Godt. Så følg med, I søde læsere. Og så ses vi i morgen på bloggen, hvis ikke før. Så stay tuned. Stay tuned. Husk at Stay iTunes. Okay, så kom Helene. I skal tænde på.